Ikke-ambition er et ret besværligt princip, hvis du er i forretningslivet, i sportslivet eller i nogle andre brancher, hvor du skal præstere. Og grunden til, at det er besværligt, det er, at vi i den her ende af verden har været så optaget de sidste 15-20 år på at måle vores fremskridt, hele tiden at have ambitioner, visioner for, hvor vi gerne vil hen. Og det, der er vigtigt at forstå i den her sammenhæng, det er, at vi skal ikke forvirre ambition med destination. Naturligvis skal du vide, hvor du gerne vil hen. Naturligvis skal du vide, hvor du skal hen, hvis du sætter dig i bilen og kører. Det er uhensigtsmæssigt, hvis du ikke gør. Men det, vi gerne vil væk fra, er den massive investering, følelsesmæssigt, i at opnå enten det ene eller det andet. Det svarer lidt til at sige, at hvis du har bolden så meget i fokus, har så meget blikket på bolden, at du snubler over muldvarpeskuddet i plænen, så er det altså ikke særlig godt. Og der har jo været den her anvendelse af sportsmetaforer i hele vores arbejdsliv igennem lang tid, så at vi holder blikket på bolden, vi holder blikket på opgaven, vi holder blikket på resultatet. Men hvis du tænker over det, så det der sker, det er i virkeligheden, at ved at holde blikket så massivt og fokuseret på noget, som måske kommer til at ske en gang ude i fremtiden, nemlig resultatet, så mister du den tilsvarende mentale kapacitet i nuet. Og det betyder flere ting. Det betyder blandt andet, at du simpelthen ikke har adgang til de samme ressourcer. Hvis du sidder og forbereder en præsentation, og du lader dig anfægte af en stor grad af nervøsitet eller spænding ved den pågældende præsentation, som skal holdes i morgen, så fjerner det ganske enkelt din mentale opmærksomhed fra at lave en god præsentation i dette øjeblik, hvor du rent faktisk sidder foran computeren og laver den. En anden ting, der sker, det er, at den følelsesmæssige bekymring, der kan være forbundet med at lave en stor præsentation, den sniger sig ind i din tilstand her og nu. Så du ved at foregribe, i det her tilfælde, den negative implikation af ikke at leve op til sin egen ambition, så putter du altså en følelsesmæssig tone, et filter, en fortolkning ned over det, du sidder og laver nu. Og det fører for mange af os eksempelvis til en overpræstation, eller en overperformance, eller en overforberedelse. Dårlig anvendt energi. Nu kan du måske sige, at overpræstationer på mange måder har ført til gode ting i livet, og det er det, der bringer os fremad, og det er selvfølgelig også rigtigt. Jeg forsøger heller ikke at sige, at ego-drive, eller i det hele taget det at ville noget, ikke kan bruges til noget. Ego-drive, rå ambition er vanvittigt stærke kilder til at skabe, at udvikle, at gøre, at gå hårde tider igennem osv. osv. Så i min fortolkning af det her østerlandske begreb, der synes jeg, vi kan bruge det i Vesten til at sige, den rå ambition, det rå ego-drive er fantastisk på den korte bane, på den meget korte bane, når du virkelig skal levere en massiv indsats. Hvad enten det er i sport, hvad enten det er i en præsentation, hvad enten det er i forhold til at gennemføre en forandringsprojekt i din virksomhed. Det er sådan set ligegyldigt. Men på den lange bane, i det længere forløb, der får du ganske enkelt ikke optimeret de resultater, som du kunne skabe, hvis du har for meget fokus på ambitionen og på resultatet. Så husk på, at hvis du har så meget energi bundet op på et resultat, som måske og måske ikke kommer til at blive realiseret, så fjerner du den tilsvarende energi fra den indsats, du rent faktisk kunne lave. Så mit bud er, i forhold til begrebet ambition, det vigtige er i virkeligheden at fjerne den overfokus på resultatet og have et større fokus på indsatsen. Hvis du tænker tilbage på gamle tiders håndværkere, mennesker, som i virkeligheden gjorde det rigtig godt i forhold til en sadelmager, eller hvad det nu måtte have været, så har jeg i hvert fald en fornemmelse af, at der var væsentligt større glæde og nydelse forbundet med det aktuelle arbejde. Jeg vil ønske, at vi her i landet kunne komme tilbage til en langt større fokus på det, vi gør, frem for
det her fuldstændig umådeholdende fokus på, hvad der kommer ud af det, vi gør. Det er jo tragisk, at for mange moderne mennesker, kan vi ikke bruge tid på noget som helst, uden at det ligesom skal føre til noget. Vores evne til rent faktisk bare at nyde nuet og det, vi beskæftiger os med, mens vi beskæftiger os, er blevet så forstyrret af de her årtiers fokus på personlige mål, forretningsmæssige mål, fysiske mål, hvad man nu ellers har fået fyldt ind i sit liv. Så det, der er værd at være opmærksom på, det er, at når vi har det her fokus på ambitionen, så fjerner det, som jeg sagde tidligere, dels en del af den mentale kapacitet i nuet, men det fjerner faktisk også din evne til at samle de signaler op, der måtte være i nuet. Det er jo, hvad vi kalder tunnelsyn. Og tunnelsyn er noget, vi har beskyldt mænd for at have. Vi har faktisk gået så langt, i hvert fald vi kvinder i erhvervslivet, er gået så langt som til at sige, at en af grundene til, at mænd formår at nå længere, end vi gør i karrieren, det er, at de jo har tunnelsyn. De har evnen til rent faktisk at fokusere alt på en given ting. Og det er der også noget, der tyder på, at mænd har. I modsætning til kvinder, som tilsyneladende er bedre til at lade sig forstyrre. Og hvis du tænker over, så giver det jo egentlig ret god mening, sådan helt tilbage fra oprindelsespsykologiens forklaringer, nemlig at hvor kvinder jo gik ud i skovene og samlede bær, og faktisk gik ud i flok for at gøre det, og derved hele tiden havde et øje på, hvor var de andre i gruppen henne, hvor finder vi bærene, hele tiden have den her form for perifær, spredt opmærksomhed, og evnen til at lade sig forstyrre af, hvad der nu dukkede op, fordi det var nødvendigt for at finde føden og for i virkeligheden at holde sammen på gruppen. Så gik mænd ud i ganske få små flokke, måske endda kun 2, måske endda kun 3, målrettet ud, skød et dyr, det gjorde de jo så ikke dengang, men nedlagde et dyr og gik tilbage igen til basen. Langt mere præcis indsats. Og jeg forsøger ikke at sige, at noget er bedre eller dårligere end noget andet. Det har bare, vi har haft grund til, som de 2 køn, til at udvikle forskellige måder at orientere os på. Så det, jeg tror, der er væsentligt her, det er at minde mænd eller mennesker med den form for maskulin adfærd, som er det her tunnelsyn om, at hvis man bruger det, så kan det være gavnligt i nogle ganske få kortfattede situationer, hvorimod på den lange bane, hvor man har behov for at sprede sin energi over længere tid, eller inddrage flere mennesker, der er man simpelthen nødt til at have langt mere fokus på indsatsen og på processen undervejs. Og for kvinder kan man sige, måske handler ikke ambition for kvinder og mennesker med kvindelige tilbøjeligheder, måske i højere grad om at slippe ambitionerne på de her mange forskellige projekter, som vi måske er tilbøjelige til at gøre. Drømmen om at være den perfekte mor, drømmen om at være den perfekte karrierekvinde, drømmen om at være den perfekte hustru og elskerinde og veninde osv., samtidig med, at vi skal udvikle os personligt. Så hele den her idé med at stræbe, synes jeg bestemt, vi skal holde fast i, fordi der er så forfærdelig meget energi bundet op i at stræbe. Jeg synes bare, vi skal øve os i at stræbe efter at blive vores ypperste, bedste, mest ultimative, indiskutable, kompetente jeg lige nu. I stedet for at stræbe efter et givet resultat. At stræbe efter anerkendelsen, belønningen, håbet, drømmen, hvad det nu er, vi får lagt derud i fremtiden. Og det betyder selvfølgelig, at vi er nødt til at sikre os, at vi gør ting af de rigtige årsager. Og personligt havde jeg en oplevelse her for et par år siden, hvor jeg havde faktisk en ambition om at skrive en bog, som henvendte sig i stærkere grad til erhvervslivet, end mine forrige bøger havde gjort. Det vil sige, at jeg havde en ambition om at opnå et givet resultat inden for et givet segment. Og det, der kom ud af den proces, det var, at jeg fik ganske vist skrevet en bog, som henvendte sig til erhvervslivet. Det blev bare ikke nogen god bog. Den var middelmåde, fordi mit hjerte, min indsats undervejs, var simpelthen ikke tilstrækkelig i det. Jeg gjorde det af de forkerte årsager.
Og nu er det ikke fordi, vi altid skal gøre ting af den rene lyst. Jeg forsøger bare at sige, at der er så meget mere kraft og kreativitet og energi i at gøre ting af lyst, snarere end i at gøre dem, fordi vi skal nå et bestemt sted hen. Så overvej, om du en gang imellem får puttet for meget pligt, for meget ambition, for meget hen til ind i dit liv, og forsøg i stedet for at gøre, hvad du gør, mens du gør det, så godt som overhovedet muligt. Og undervejs i den proces, så er det altså værd at være opmærksom på også, at man kommer til at kontrollere sine omgivelser utrolig meget, hvis man insisterer på at nå et bestemt sted hen. Man overser ting, man overser muligheder, som kan opstå undervejs, og man får helt givet tromlet i en eller anden forstand de mennesker, der er omkring en, hvis ens ambition er så styrende, som den er. Du har garanteret selv prøvet at være den, der driver et eller andet igennem, og du har måske også prøvet at være den, der bliver drevet i forhold til at gøre noget. Og det man jo kan konstatere i erhvervslivet, det er, at når vi udsætter organisationer for forandringer, som de simpelthen ikke er klar til, så holder de der resultater overhovedet ikke. Det bliver ikke bæredygtigt. Så noget tyder altså også på, at de ambitioner, der realiseres ved, at vi forser ting igennem, der betaler vi en meget høj pris for det. Enten selv, eller i omgivelserne omkring os, eller ved, at resultaterne måske ikke er helt så attraktive, som vi havde håbet, at de ville være. Så på den måde, så kan en for stor fokus på ambition simpelthen føre til, at vi slet ikke får det bedste ud af vores energi, af vores talenter, af alt det, vi har at byde ind med. Og jeg synes faktisk, det er interessant, at i sportsverdenen, helt bestemt i hestevæddeløb, der har man eksperimenteret med at ændre den endelige målstreg. Og det har man, fordi man måtte konstatere, at når rytterne nåede i nærheden af målstregen, så i den sidste lille strækning, der tabte de pusten. Det var som om, man nåede frem for tidligt, og derved disponerede man energien forkert i forhold til den strækning, man rent faktisk skulle nå. Så måske er der et eller andet, der taler for, at når vi går så målrettet efter målstregen, efter en ambition, så er vi ikke helt gode til at få disponeret vores energi og vores indsats optimalt. Så det man gjorde og har eksperimenteret med i hestevæddeløb, det er, at man har lavet en slags sekundær, altså et falsk mål. Således at man har lavet rytterne tro, at de lige skulle ride de der x antal meter længere, end de rent faktisk skulle. Fordi derved gav de den rigtige strækning, fuld opmærksomhed, fuld energi, stabil indsats, og så kunne de ligesom slappe lidt mere af, da de havde nået det. Fordi de i forvejen økonomiserede med energien på den måde. Så der er en del at finde ud af i forhold til, hvordan du bedst muligt i virkeligheden realiserer dine talenter, din energi osv. og får brugt det på en måde, som er optimal. Og mit bud det er altså, gør det i nuet. Vær så opmærksom på din indsats, at du ikke bekymrer dig om, hvad det er, der kommer ud af det. Og så vil jeg godt byde på, i hvert fald i mange sammenhæng, at resultatet alene på grund af den gode indsats, bliver bedre. Prøv at lege med det, eksperimentere med det, og i mellemtiden, så har vi efterfølgende, det her, der har vi om et øjeblik, en øvelse, som du kan lave, og som sædvanligt, så vil vi opfordre til, at du bruger 15 minutter på rent faktisk at løse den øvelse. Så lad være med at bruge den som pause eller skip hen over den, men rent faktisk gå ind i det, og give det dit bedste skud, for derved at komme lidt dybere ind i forståelsen af, hvad ikke-ambition betyder. Rigtig god fornøjelse.